af vores rapport om håndhygiejne og om, hvordan man sådan mest effektivt vasker sine hænder. Og først lidt baggrundsteori, og her vil jeg kort snakke om, hvad er en bakterie. Og en bakterie, det er en mikroorganisme, som betyder, at den er meget lille, og også kun består af en enkelt celle. Og bakterier, de kan altså fås i et meget bredt spektrum af former og størrelser, og kan leve i mange forskellige miljøer. Ja, og det her med, at de er encellede organismer, derudover, så ved man altså også, at de ikke har en cellekerne, eller nogen sådan membranomsluttede organeller, hvilket også vil sige, at de er prokaryote. Og derfor der findes deres genetiske information inde i kromosomet, der består af DNA uden proteiner, og så finder proteinsyntesen sted i ribosomet i stedet. Ja, og hvorfor kan bakterier så vokse i den her petriskål? Og det var i hvert fald noget, jeg selv undrede mig lidt over, men det kan man, fordi at man hælder et næringsmedium ned i skålen, og i vores forsøg, der brugte vi agar, og det er så noget, man gør for at skabe de bedst mulige levevilkår for bakterien, fordi at for at bakterierne de ligesom kan gro essentielt, så er det ret vigtigt, at de får næring, og det er der altså masser af nede i det her agar. Men en anden sådan vigtig faktor, der er for, at bakterierne får gode levevilkår, det er altså sådan temperaturen, og det er meget forskelligt i hvilket sådan temperaturrum, at bakterier trives bedst. Men med vores bakterier, der havde vi dem altså i klasseværelset, eller biologilokalet, som er omkring sådan, ja, jeg ved ikke, hvor varmt der er i biologilokalet, men imellem 20 og 40 grader, hvilket vi tænkte var det sådan temperaturinterval, hvor bakterierne vil have det bedst. Ja. Ja, så vil jeg snakke lidt om metode og resultater. Nej, det vil jeg ikke først. Jeg vil først sige, sådan, hvad vores hypotese var. Og vores hypotese, det er nok meget godt, der er det her billede, så det var egentlig, at der ville være, eller nej, det er jo faktisk lidt lige meget, men her kan man i hvert fald se felterne, og vores hypotese var, at der ville være flest bakteriekolonier i felt 1, og så færrest bakteriekolonier i felt 4, sådan så at det blev mindre og mindre for hvert felt. Ja, og vi fandt først ud af, hvilke sådan, faktorer, der skulle indgå i vores forsøg, og hvilke fingre vi ville bruge, og vi valgte at bruge høje pegefinger og langefinger. Og derfor brugte vi et kontrolforsøg her i felt 1, hvor vi brugte højre pegefinger. Og her der tog vi altså bare fingeren og pressede ned i det her agar. Ja, og så til de andre forsøg, der brugte vi så den anden finger, hvor vi først og fremmest vaskede fingeren med vand, og så tørrede den af og satte et aftryk. Og i felt 3, der vaskede vi fingeren med vand og sæbe, og så satte vi et aftryk. Og i felt 4, der vaskede vi altså med vand og sæbe og tørrede af igen. Ja. Og det vi så fandt ud af, det er det vi kan se på billedet her. Efter at vores petriskål havde stået i 14 dage, så kan man altså ud fra resultatet i felt 1 se, at den altså havde færrest bakteriekolonier, der så var efterfulgt af felt 2, som var efterfulgt af felt 4, og så til sidst havde vi felt 3, som var der var flest bakteriekolonier. Ja, så er jeg kommet til fejlkilder og diskussion. Og her, der kan en fejlkilde i vores forsøg blandt andet være, at der i kontrolforsøget ikke blev trykket hårdt nok med fingeren, og faktisk også i felt 2. Og derudover kan det altså også være, at fingrene ikke er blevet vasket ordentligt. Og den sidste fejlkilde, vi ligesom har kigget på, det var, at det kunne være, at petriskålen var blevet udsat for kimfald, selvom vi har taget hensyn til det og minimeret muligheden for det. Og udover det, så brugte vi altså også 2 forskellige fingre i forsøget, med forudsætning, at de her fingre, de vil være ens, og det kan man selvfølgelig ikke regne med. Ja, og så vores sådan et diskussion.
vi kan jo først og fremmest sige, at vores forsøg de ikke passede med vores hypotese, og det her det kan blandt andet være skyld af vores forskellige fejlkilder her. Og højst sandsynligt også, fordi der ikke er blevet trykket hårdt nok ned med fingeren i petriskålen i de 2 første forsøg. Men man kan altså stadig se på de gode resultater, som stemmer overens med vores hypotese, som vi har fået i felt 3 og 4. Ja, så vi har haft de her små fejlkilder, der kunne have været undgået. Men vi har altså fundet ud af, at den mest effektive metode at vaske hænder på, det er altså at bruge vand og sæbe, og så til sidst tørre med papir, hvilket jo faktisk også stemmer overens med vores hypotese. Ja, og hvis man så havde haft mere tid, så kunne man altid have lavet nogle flere forsøg. Ja. Det var egentlig det, tror jeg.